så synes jeg, at vi skal have en rundtur i mit hus. Og det her, det er hovedindgangen, hvor man kommer lige ind i en åben entré. Så er der en gammel trappe op til første salen. Her har vi lige fået vandskuret. Trappe. Vi har skiftet vinduer, vi har banket pus af, vi har rillet ny strøm ind, vi har vandskuret, vi har flyttet vægge en gang. Da vi flyttede ind, var der et gæstetoilet her under trappen, der hvor vi ser det der træ derovre, hvor der presser et lille gæstetoilet ind under her med en væg, og så gik man sådan ned, så vi har flyttet trappen tilbage. Der var, den var meget mere skrå, end den er nu. Så har vi lavet et gæstetoilet herinde. Noget, der bliver til et gæstetoilet en dag. Og så har vi lavet et vindue herinde, fordi vi synes, det er vigtigt at få noget lys ind i et lille rum. Det er så faldestammen, der går ned her. Den kasse blev lidt større, end vi lige havde håbet på, men sådan er det jo. Der skal være plads til alle de rør. Der er nemlig også badeværelse ovenpå her. Vi synes i hvert fald, det var vigtigt med et gæstetoilet nedenunder, så vores gæster ikke skal rende op hele tiden. Ja, det her, kan man se lige ind i køkkenet, når man kommer ind. Her har vi lige lavet forskalning til nye lofter, så der bliver plads til nogle spots. Og her har vi lavet gulv med gulvvarme. Her bliver plads til gæster, der lige kan hænge nogle jakker. Her har jeg købt sådan en fin knagerække fra Charles Eames, der skal hænge her. Men ellers bliver det her bare stort og dejligt køkken. Hele vejen rundt. Så er der plads til køleskab. Vores fine smækkøleskab, som vi har købt. Og vores sprossedør ud til haven, hvor der engang forhåbentlig kommer en træterrasse op. Nu kan man lige høre Søren og hans papfar snakke ovenpå. Ja. Herude får vi spisekammer. Og der skal bare hylder op over det hele, så vi får en masse god plads til alle vores ting. Der har vi lige nogle gamle skabe stående ude lige nu, og en gammel lampe, som vi har købt op på Aarhus Brugvareterminal. Skabet har vi fået nogle venner i indflyttergave. Og det her skab, det fandt jeg ud på genbrugspladsen, ligesom trækassen deroppe. Det her skab, når vi forhåbentlig engang får nogle børn, så tænker jeg, at det skal males i en eller anden fed farve og så ind på børneværelset. Her var der det var engang udgang til haven, så vi har muret en dør til der. Det bliver så spisekammer nu. Vores lille garage derude. Have. Så derovre, der har været en skorsten op igennem hele huset, og skorstenen, det slår igennem vores vandskuring, så det skal have noget grunder, siger min veninde, som er maler. Og der er hul hele vejen ned i kælderen, og hele vejen ovenpå. Det skal vi lige have lappet. Det her, det bliver spisestue, med en fin lille kanap derude. De her gulve beholder vi, de skal bare slibes og have noget behandling. Vi vil gerne beholde dem rigtig mørke. Alt andet det bliver meget lyst, så vi synes, det kunne være flot med nogle mørke gulve i stedet for. Der er så mange, der tager lyse gulve, men vi går en anden vej. Det her, det bliver en stor New Yorker-væg. Så den skal lige omfuges. Det er mig, der har rillet den ud. Og så skal den afsyres og omfuges. Og deroppe kommer der sådan en gammel rest, som vi har købt inde på genbyg.dk. De har rigtig mange gode, gamle, flotte ting fra gamle huse, som man kan købe. Og det sner udenfor. Det kan vi ikke lide. Så er der tv-stue. Der skal bare være plads til en god, stor sofa herovre i hjørnet. Herovre skal vores læsehjørne være. Og der er vores fine rest, der skal sidde i vores New Yorker-væg. Nye radiatorer, nye vinduer, alt er bare nyt. Da vi købte huset, der var der en dør her, hvor man kom ind fra entréen. Så gik man ind her, ind i en anden stue, så var der en dør derover ind til et køkken, og en dør her ind til et lille soveværelse, vi har lavet totalt om på det. Men det var stueetagen,
Og så vil jeg lige lave en video om første salen og hemsen, når Søren og Erik de ikke larmer for meget ovenpå, så vi kan høre, hvad jeg siger. Yes!